Når vi laver stopbolden, så laver vi den bevægelse med at vippe og få bolden ned i jorden. Så der bruger jeg den samme bevægelse, som vi greb bolden med før. Så har vi stopbolden sådan der. Den kan selvfølgelig gøres længere eller kortere, alt efter hvor meget sving jeg har på. Men lad os bare starte med at gøre den kort. En udbygning af det er, at man i de hurtige tilfælde kan komme frem, og så kan man lige lave sådan et lille nap, hvor catcheren, den flipbevægelse, der er her, at catcheren den ryger kontra, og så skulle den kunne fange bolden på den måde også. Her var den. I ser, det er sådan lidt hurtigere bevægelse, hvor jeg altså udnytter kontraen. Men som I også kan se, så er det ikke sådan et slag, man lige får fat i. Det kan være sundt nok at arbejde.